Oberst Lars Christensen, leder af afdeling 3 i Forsvarets efterretningstjeneste FE. Hans primære opgave er at føre en usynlig krig for at forhindre, at Danmarks vigtigste forsvarsteknologier lægges til udlandet. Hans skrivebord er fyldt med tal og diagrammer som designtegninger af militært udstyr, data om nye materiale teknologier og fortrolige rapporter fra forsvarskoncerner. Han er mere en analytiker, der finder små, usædvanlige signaler i en enorm datahobe for at få fat i spor om større konspirationer. Inden en feltefterretningsagent. Hans kodenavn er Fyrtårnet, hvilket passer godt til hans rolle, stille og rolig, at lyse op i mørket fra distancen. Der var en tid, hvor han også var ude på den varme scene. Men efter at have mistet sin kone i en ulykke under jagten på en industrispionageorganisation i Paris for 7 år siden, forlod han frivilligt marken og låste sig inde i dataenes verden. Den eneste forbindelse, han har til verden, er hans eneste datter, Astrid Christensen, der gør tjeneste i flyvevåbnets base i Aalborg. Astrid har altid været intelligent og omhyggelig ligesom sin far. Efter at have afsluttet Ingeniørhøjskolen i København med speciale i luftfart, meldte hun sig til militæret som officer og fulgte vejen som teknisk vedligeholdelsesofficer for kampfly. Hun er udstationeret i Fighter Wing Skrydstrup, som er kendt som en af de stålfaste skjolde, der beskytter Danmarks himmel. Det er her, de moderne F-35 kampfly opereres, og det er også et sted med den højeste militære stolthed og disciplin. Den aften var oberst Christensen fordybet i komplekse dokumenter som elektriske kredsløbsdiagrammer. Et billede af Astrid i hjørnet af skærmen var den eneste farve i det dystre kontor. Det periodiske videoopkald med sin datter var den eneste trøst i hans tørre liv. Klokken var præcis 20:00 som aftalt. Telefonen ringede. Har du spist aftensmad? Far, spørger Astrid. Gennem skærmen ser Astrid særligt træt ud. Selvom hun er skjult af sin uniform, synes hendes skuldre smallere end før, og hendes øjne, der altid funkler, er nu nedsunkne i en svag skygge. Jeg skal lige til det, men det er dig, der ser ud til at have tabt dig. Har du haft det hårdt på det seneste? Spurgte Lars. Ja, F-35'erne er meget komplekse, så der er mange ting at være opmærksom på i vedligeholdelsen, men det er det hele værd. Hver gang det kampfly, jeg vedligeholder, suser op i den blå himmel. Astrid afbrydes og kigger ud af vinduet. Oberst Christensens analytiske instinkt begynder at sende små advarselssignaler. Sikkerhed kommer trods alt først, især turbinemotoren. Du ved, at der ikke må være selv den mindste fejl. Glem ikke at spænde delene korrekt med den korrekte momentkraft i henhold til de tekniske dokumenter, sagde han, før sin datter meldte sig til militæret. Havde han og hun studeret tekniske dokumenter sammen, husket parametre og navne på vigtige dele, fordi en lille fejl kunne føre til katastrofe. Ja, især lejeringsbolten med kode M42 i turbinen, hvor tolerancen er næsten 0. Så jeg er meget forsigtig. For nylig var der også et hjertestoppende øjeblik. I det øjeblik stoppede oberst Christensens hjerne næsten. M42. En kernekomponent til at fastgøre turbinebladene på F-35-motoren. Er legeringsbolten med kode SP97. M42 er koden for en type bolt, der bruges til ældre F-16-fly, som ikke længere er relevante. Astrid, der har dimitteret med topkarakterer fra Ingeniørhøjskolen og kun har fokuseret på F-35 vedligeholdelse i mange måneder, kan umuligt forveksle de to. Det er ikke en simpel fejl. Det er forkerte data, der kun eksisterer mellem far og datter. Et støjende signal, der er plantet med vilje. Astrid, hvis der er noget virkelig stort, der sker, som du ikke kan sige, så brug noget meget lille og underligt i det. Jeg har lært dig til at sende et signal til mig, for selv midt i verdens tusindvis af støjende signaler vil jeg finde dit signal. Det var løftet mellem far og datter. Oberst Christensens hjerte sank. Astrid, det er ikke M42, det er... Sergeant Jensen kalder på mig. Far, jeg ligger på nu. Vi taler senere. Astrid lagde hurtigt på, som om hun blev jaget. Skærmen blev sort. Oberst Christensen stirrede på den kolde skærm i lang tid. En kold brise begyndte at sprede sig fra hans hjerte til hele hans krop. Hans datter var i fare, og faren kom ikke fra fjender udefra, men inde fra hendes organisation. Han fik straks adgang til sit sikkerhedssystem. Ved hjælp af beføjelserne som oberst og leder af en afdeling i FE fik han adgang til Forsvarsministeriets og Forsvarsindustriens database. Hans fingre dansede hen over tastaturet. Søgning efter Fighter Wing Skrydstrup, forsyningssituationen i de seneste 3 måneder.
hændelsesrapporter og risici for flysikkerheden i forbindelse med vedligeholdelse. Dataene er enorme, men hans øjne udvælger præcis den nødvendige information som en hø. Overfladisk set er der intet problem. Ingen ulykkesregistreringer og forsyningssituationen er også inden for normen, men oberst Christensens øjne opdagede en lille revne skjult bag perfektionen. I en bestemt vedligeholdelsesenhed er udskiftningscyklusen for turbinemotorrelaterede dele ca. 20% kortere end i andre enheder. Hyppige fejl eller udskiftning til forebyggende vedligeholdelse, men der er ingen relaterede rekvisitionsrapporter. Dele forsvinder konstant, men der er ingen officielle optegnelser. Han opdagede også en annulleret rapport om en mindre fejl under en motorkontrol på jorden for en måned siden. Navnet på den person, der er ansvarlig for rapporten, er løjtnant Astrid Christensen. Brikkerne i puslespillet begynder at falde på plads. Astrid har opdaget noget. Ukorrekte dele eller korruption i vedligeholdelsen. Hun forsøgte at rejse problemet, men blev ignoreret og blev endda næsten gjort ansvarlig for hændelsen. Og nu bliver hun overvåget og presset af nogen. Oberst Christensen rejste sig. I hans øjne er der ikke længere kulden fra en dataanalytiker, men vrede fra en tiger, der beskytter sine unger. Han bad om kort orlov fra sine overordnede, med henvisning til familieforhold. Ingen spurgte om hans sande formål. Han vendte hjem og pakkede en lille taske, et par stykker tøj og personlige ejendele, men dybt inde i tasken var et par falske identitetskort, en lille mikrofon og kompakt specialudstyr, der var velkendt for hans hænder. Han er ikke længere fyrtårnet. Han er blevet et usynligt blad, der direkte træder ind i mørkets centrum. Hans destination er kun en Aalborg. Den næste dag tog oberst Christensen et tidligt morgenfly fra København til Aalborg. Han reserverede et værelse på et stille hotel ved Limfjorden, hvor man kunne se landingsbanen på den militære lufthavn i det fjerne. Da han åbnede vinduet, fyldte den øredøvende brøl fra en F-35-rummet. En af de gigantiske stålslanger bliver passet med håndkraft af hans datter, og et sted i stålfortet truer et rovdyr hans datter. Han forklædte sig som en bekymret far, der bar en kurv med specialfrugt, som han havde bestilt på forhånd, og registrerede sig for at besøge sin datter på enheden. Et øjeblik senere var det ikke kun Astrid, der kom ud til besøgsrummet. En person ved navn Jens Jensen, professionel sergent i den tekniske bataljon, ledsagede Astrid. Goddag, og Christensen. Det har været en lang og anstrengende rejse. Jeg er sergent Jensen, løjtnant Christensens direkte overordnede. Sergent Jensen er i midten af 50'erne. Med en solid krop og et svedent ansigt fra en soldat. Hans hænder er fulde af fedt og hård hud, hvilket er karakteristisk for en person, der har tilbragt hele sit liv i det tekniske værksted. Han virker overdrevent venlig, men hans øjne smiler ikke. Et koldt og beregnende blik glider over oberst Christensen fra top til bund som en slange. Astrid var meget bekymret for dem, så jeg personligt bringer hende herud. At møde dem vil helt sikkert give hende mere arbejdsgejst, sagde sergent Jensen. Astrid stod bare stille ved siden af sergent Jensen med et stift ansigt. Hun så sin far uden den mindste smule glæde, men med bekymret bejden i læben. Tak for, at sergenten instruerer hende. Hun er stadig ung og har ikke så meget erfaring, sagde oberst Christensen. Vær de sikker på. Løjtnant Christensen gør et godt stykke arbejde. Jeg holder af hende som mine egne børn, sagde sergent Jensen. Sergent Jensen klappede Astrid på skulderen på en intim måde. Men oberst Christensen gik ikke glip af det øjeblik, hvor Astrids skuldre trak sig lidt sammen ved berøringen. Det er ikke en opmuntring, men et tegn på besiddelse og kontrol. Under hele besøget forlod sergent Jensen ikke sin plads og førte samtalen. Astrid sagde næsten intet. Kun lejlighedsvis svarede hun med korte sætninger. Oberst Christensen lod, som om han ikke vidste noget, roste sergent Jensen og fortsatte samtalen. I sit hoved blev hvert ord, udtryk og gestus fra sergent Jens Jensen analyseret og gemt i realtid. Overdreven venlighed. En besættelse af ikke at ville give slip på kontrollen over samtalen. Små handlinger for at kontrollere Astrid. Han er et typisk rovdyr med en tendens til psykologisk manipulation. Da det var tid til at afslutte besøget, spillede oberst Christensen sit sidste kort. Jeg ved ikke, om min datter kan lide at bruge gode pinde. Jeg har købt en til dig. Han gav Astrid en eksklusiv fyldepind, som han havde forberedt. I det øjeblik Astrid tog imod pinden,
rørte deres hænder let ved hinanden et øjeblik. I det øjeblik følte oberst Christensen et meget lille stykke metal i Astrids håndflade. Ved hjælp af det trick til at skjule genstande, som han havde lært hende som barn, havde Astrid ikke glemt. Tilbage på hotellet åbnede oberst Christensen sin håndflade. Der var et lille stykke bold knækket i 2. Det var dækket med et mosgrønt lag maling, der er karakteristisk for militært udstyr, men det så groft ud. På boldhovedet var der graveret et nummer, men en del af det var beskadiget, som om det var blevet skrabet af med vilje. Sammen med bolden var en lille foldet papirlap. Da han åbnede papiret, var der skrevet et par tal med blyant. Johannes 2, 17. Oberst Christensens øjne blinkede. Da hans afdøde kone var en from katolik, var Astrid blevet bekendt med bibelvers fra en tidlig alder. Dette er også en kode, der er aftalt mellem far og datter. Han åbnede straks sin bærbare computer og søgte efter verset. Hans disciple huskede, at der står skrevet: "Nidkærhed for dit hus skal fortære mig. Huset er for Astrid hendes højt elskede F-35 kampfly. Nidkærhed skal fortære mig." En desperat bøn om, at nidkærheden for at afsløre sandheden skubber hende ud i fare. Og konteksten af bibelverset er endnu mere direkte. Verset er en del af scenen, hvor Jesus bruger en pisk til at drive pengevekslerne og købmændene ud og råber: "Gør ikke min fars hus til et marked." En klar anklage om, at nogen gør nationens hellige militære udstyr til et forretningsredskab. Gerningsmanden er helt sikkert sergent Jens Jensen, og dette knækkede bolde er bevis for de falske dele, han har brugt. Oberst Christensen kontaktede straks Bølgen, sin pålidelige underordnede, og også den bedste cybersikkerhedsekspert. "Fyrtårnet her. Er Bølgen forbundet?" "Bølgen her. Har de smagt specialiteterne i Aalborg?" Og Christensen: "Fyrtårnet er på arbejde. Analyser hele forsyningsnetværket for den tekniske bataljon i Fighter Wing Skrydstrup. Undersøg især en leverandør ved navn Dansk Luftfartsteknik ApS, relateret til turbinemotordele. Hele transaktionshistorikken i det forløbne år, skattedata, personoplysninger om de involverede. Balt, Bølgen. Dansk Luftfartsteknik er forstået. Men H.R. Christensen: At få direkte adgang til hærens interne netværk er en overtrædelse af principperne. Bølgen: Min datter arbejder der. En kort pause. Jeg har resultater inden for en halv dag. Jeg vil grave gennem alle databaser for at finde ud af det. Oberst Christensen afbrød forbindelsen og kiggede ud af vinduet. Skyggen af den F-35, der letter med et brøl, dukker op på baggrund af solnedgangen. Inde i det stålfort kæmper hans datter alene. Men nu er hun ikke længere alene. Det usynlige fyrtårn er begyndt at skinne et lys ind i det mørkeste sted. Tidligt næste morgen kom analyseresultaterne fra Bølgen. Resultaterne er chokerende. På papiret er Dansk Luftfartsteknik en perfekt national forsvarsleverandør. Pensionerede militærofficerer er nævnt i rådgivningsbestyrelsen, og kompetenceprofilerne og skattedataene er upåklagelige. Men virksomhedens enhed er som et spøgelse. Adressen på registreringen er et lille kontor i et gammelt industriområde i udkanten af Aalborg. Der er kun 3 ansatte, med en aktiekapital på kun et par 100.000 kroner. En typisk skuffeselskab. Mere mistænkeligt er, at Dansk Luftfartsteknik har hvidvasket de penge, de modtog fra militæret via snesevis af skuffekonti, og derefter overført dem til en virksomhed i Luxembourg. Og den reelle ejer af virksomheden i Luxembourg er sergent Jens Jensens kone. Dette er ikke kun en simpel korruptionssag om dele, men et enormt kriminelt netværk, der forbinder militæret, private virksomheder og endda hvidvaskningsorganisationer i udlandet. Oberst Christensen besluttede at bekræfte det selv på stedet. Han forberedte et sæt mørkt beskyttelsestøj og en gammel lastbil og kørte til industriområdet, hvor Dansk Luftfartstekniks kontor ligger. Natten i det øde industriområde er uhyggelig. Han forklædte sig som en medarbejder i en affaldsindsamlingsvirksomhed og parkerede bilen et sted, hvor han tydeligt kunne observere Dansk Luftfartstekniks kontor. Omkring kl. 23 om aftenen trængte en velkendt militærlastbil ind i industriområdets mørke. Det er en bil fra den tekniske bataljon under Fighter Wing Skrydstrup. Manden, der steg ud af bilen, var sergent Jens Jensen. Han kiggede forsigtigt rundt og gik derefter ind på kontoret. Et øjeblik senere kom en anden mand ud af kontoret. En midaldrende mand iført et elegant jakkesæt. Oberst Christensen trykkede på lukkerknappen på telekameraet. De to talte hemmeligt et stykke tid og åbnede derefter bagagerummet på militærlastbilen.
Så begyndte de at flytte store trækasser fra kontoret til lastbilen. Oberst Christensen gik ikke glip af markeringen på kasserne. Det er markeringen, der normalt er trykt på billige industrielle dele, fremstillet i Kina. De bringer falske dele ind i enheden, men transaktionen stopper ikke der. Denne gang tog Jens Jensen et par små kasser, forseglet med sølvpapir, ud af lastbilens rum og gav dem til manden i jakkesættet. Den kasse er en speciel emballage, der bruges til at opbevare dyre kernekomponenter fra F-35 som originale turbinevinger eller luftfartselektronisk udstyr. Dette er et trick til at udskifte varer, bringe falske dele ind og smugle ægte dele ud til salg på det sorte marked. Oberst Christensen har optaget hele processen på video. Det er det øjeblik, hvor han får materielle beviser for, at sergent Jens Jensen er kontaktperson i korruptionssagen, men det alene er ikke nok. Han skal afsløre sandheden om den chikane og trusler, der er skjult bag korruptionen. Hvordan kunne Jens Jensen få elitesofficerer som Astrid til at tie stille og deltage i denne farlige forbrydelse? Han begynder at analysere Jens Jensens psykologi. Gennem mange år i militæret er denne fyr blevet en lille konge i enheden. Hans tekniske færdigheder er meget gode, men han har brugt disse færdigheder som magt til at se ned på og kontrollere selv overordnede officerer med lille erfaring. Især unge officerer, der lige er dimitteret, er perfekte bytter for ham. Under dække af at overføre færdigheder, øger han den personlige kontakt, bryder modstanden med vulgære vittigheder og fysiske berøringer. Og i denne proces griber han fat i deres svagheder eller skaber ulemper i arbejdet, endda bevidst skaber fejl for at gøre de opponerende til officerer med dårlige professionelle færdigheder. Astrid har bestemt ikke adlydt hans kontrol. Med sin omhyggelige og principfaste personlighed har Astrid helt sikkert opdaget problemet med delene og fremsat en mening. Det har provokeret Jens Jensen, og han har øget graden af chikane for at underkue Astrid. Hendes tomme øjne og skældende udseende af frygt dukker op igen. Vreden blusser op. Oberst Christensen mener, at det er nødvendigt at have 2 samtidige tilgange til at løse dette problem. For det første at indsamle flere juridiske og materielle beviser for at fjerne Jens Jensens korruptionsnetværk. For det andet at finde andre ofre, indsamle deres vidneudsagn og beskytte Astrid. Han sendte videoen til en pålidelig overordnet i FE. Dette er en uofficiel rapport sendt i oberst Lars Christensens navn, ikke i fyrtårnets beføjelser. Emnet: nødsituation vedrørende national sikkerhedsrisiko. Indhold: videobeviser for en storstilet forsvarskorruptionssag og en krænkelse af militærpersonels værdighed i Fighter Wing Skrydstrup. Anmod om øjeblikkelig støtte fra en specialstyrke. På grund af sagens følsomhed skal der udvises absolut fortrolighed over for de involverede enheder. I slutningen af rapporten tilføjede han en linje: dette er et spørgsmål om national sikkerhed, men også et spørgsmål om min datters ære og liv. Svaret kom meget hurtigt. 30 minutter senere blev der sendt en krypteret besked. Godkendt. Vi støtte alle nødvendige ressourcer. Vi vil blive skyggen, så fyrtårnets lys ikke vildledes. En usynlig kraft i nationen er begyndt at handle bag oberst Christensen. Nu er han ikke længere en egentlig far. Han er den øverstbefalende for en operation, der skal smadre et kæmpe kriminalitetsfort. Han kiggede ud på landingsbanen. Der var nedsænket i mørke gennem hotelværelsets vindue. Inden længe ville en uventet storm ramme det stålfort. Mindre end 12 timer efter, at oberst Christensen sendte den uofficielle rapport, bankede det på hans hotelværelsesdør. Det aftalte signal 3 korte bank. Da han åbnede døren, stod et par mænd og kvinder i almindeligt turisttøj der, men deres øjne og stillinger er langt fra normale. En underlig følelse, som om de udsletter deres eksistens som luft, men absorberer alt omkring dem. Specialstyrken Alpha direkte under FE's ledelse. Rapport. Oberst, jeg er Major Mads Sørensen, holdleder. Jeg er her efter ordre fra de overordnede. Manden med en solid krop introducerede sig selv. Kvinden bag ham er psykologisk krigsførelses- og infiltreringseksperten. Kaptajn Anna Holm, kodenavn Svalen, de er det skarpeste blad, der kun indsættes i nationale krisesituationer for at løse specielle mål. Da de trådte ind i rummet, bevægede de sig uden tøven, mens Maja Sørensen sad over for oberst Christensen for at modtage information. Tog kaptajn Holm en lille enhed ud af sin taske,
tjekkede rummets sikkerhedssituation igen og etablerede en perfekt kommunikationsbarriere med omverdenen. Vi har forstået situationen, herr Oberst. Dette problem er ikke kun simpel forsvarskorruption, men ryster også fundamentet for hærens disciplin, sagde major Sørensen. Major Sørensen er en mangeårig underordnet af Oberst Christensen, men før opgaven tilsidesætter han personlige følelser. Oberst Christensen spredte de dokumenter. Han havde arrangeret hele natten. På bordet, videoen viser bevis for sergent Jens Jensens korruption. Diagrammet analyserer pengestrømmen i skuffeselskabet og koden mellem ham og sin datter Astrid sammen med løsningen. Jens Jensen er kun toppen af isbjerget. Denne forbrydelse i denne størrelsesorden kan ikke begås af ham alene. Bag ham og dansk luftfartsteknik er der helt sikkert en større kraft, der dækker over det hele, sagde Lars. Da han hørte oberst Christensens ord, blev major Sørensens udtryk alvorligt. Det er derfor, vi er her. Vores team opererer uden at efterlade spor. Vi vil udføre en operation, som Forsvarets auditørkorps ikke engang ved noget om. De prioriterede mål for operationen omfatter 3 punkter. For det første at sikre løjtnant Astrid Christensens absolute sikkerhed. For det andet at opspore hele korruptionsnetværket relateret til sergent Jens Jensen. Og for det tredje at identificere og neutralisere den underliggende styrke. Deres handlingsplan er hurtig og sofistikeret. Først vil kaptajn Holm infiltrere Fighter Wing Skrydstrup ved at foregive at være en psykolog fra Forsvarets personalestyrelse. Forsvarets personalestyrelse sender for at stabilisere psyken hos unge officerer. Det er den mest perfekte grund til at kontakte løjtnant Astrid Christensen, der for nylig er blevet rapporteret at have høje stressniveauer. Hendes virkelige opgave er at forstå den psykologiske situation og sikre Astrids sikkerhed og samtidig indsamle specifikke vidneudsagn om Jens Jensens chikane og trusler. Samtidig vil major Sørensen og oberst Christensen lede hele operationen udefra og nøje overvåge de aktiviteter og personer, som Jens Jensen er i kontakt med. Med hjælp fra bølgen er enhver kommunikation og finansielle transaktion af Jens Jensen nu i deres hænder. Den største variabel er løjtnant Astrid Christensen selv. Kaptajn Holm, der gennemgår handlingsplanen, sagde, et offer for psykologisk manipulation og kontinuerlig chikane vil sandsynligvis falde ind i en tilstand af ekstrem mangel på tillid og hjælpeløshed. Hun kan betragte vores tilgang som en trussel eller en anden fælde og lukke sit hjerte. Forhastet tilgang kan bringe løjtnanten i større fare. Min datter har en stærk pige, sagde oberst Christensen vanskeligt. Jeg ved det, men uanset hvor hårdt stål er, vil det knække en dag, hvis det rammes gentagne gange. Jeg vil møde hende direkte, forstå situationen og nærme mig hende på den sikreste måde. Kaptajn Holms stemme er kold, men den indeholder en dyb forståelse for offeret. Operationen begynder med det samme. Samme eftermiddag ankom kaptajn Holm med en sofistikeret falsk opgaveordre, udstedt af Forsvarets personalestyrelse til Fighter Wing Skrydstrup. Hun brugte argumentet om et program for mental sundhed for unge officerer, og enheden tillod hende uden tøven at komme ind under vejledning af den politiske officer. Navnet på løjtnant Astrid Christensen blev noteret øverst på hendes første konsulentliste. Under mødet på enhedens kontor så Astrid endnu mere skrøbelig ud. En oberst Christensen havde forestillet sig. De livløse øjne er nedsunket i dyb angst, og de rystende fingerspidser beviser den ekstreme spænding. Hun gennemgår. Goddag, løjtnant Christensen. Jeg er Anna Holm, en konsulent, der er sendt hertil fra Forsvarsministeriet. Kaptajn Holm nærmede sig med et mildt smil, men Astrid var som et pindsvin med piggene ude. Jeg har ikke bedt om nogen konsultation. De kan gå igen, svarede Astrid. Jeg ved det. Jeg vil bare se det med egne øjne. F-35'erne ser virkelig imponerende ud. Jeg er nysgerrig efter, hvordan det er at passe disse fantastiske kampfly hver dag, sagde Anna. Kaptajn Holm skyndte sig ikke at komme ind på sagen. Hun ledte samtalen omkring emner, som Astrid interesserer sig for, såsom kampfly, grunden til, at hun kom med i flyvevåbnet, og de vanskeligheder, hun gradvist nedbryder sit forsvar. Derefter pegede hun tilsyneladende tilfældigt på det tekniske dokument i Astrids hånd. Er det tekniske dokument til F-35'eren? Det er tykt. Det må være svært at genkende disse koder som SP-94. Må det ikke være svært at huske dem? Kaptajn Holm nævnte bevidst den nøjagtige komponentkode, som hun hørte fra oberst Christensen.
I det øjeblik glimtede en meget svag mistanke og forvirring i Astrids tomme øjne. Kaptajn Holm gik ikke glip af den flygtige ændring. Hun brugte sin finger til at sende en meget lille besked på bordet, som kun Astrid kunne genkende. Et signal bestående af prikker og streger, der blev banket let på bordet. Kode M42. Astrids krop stivnede. Hendes øjne rystede voldsomt som et jordskælv, som om hun ikke kunne tro det eller mistænkte, at det var en anden fælde. Kaptajn Holm sendte et andet signal. Fyrtårnet, en tårn, som Astrid havde holdt tilbage i lang tid, faldt endelig. Den enorme frygt og ensomhed havde tynget hende i de sidste par måneder. Følelsen af ekstrem isolation, når man ikke kan stole på nogen. Alt brød ud på samme tid. Hun turde ikke græde højt. Hun bøjede kun hovedet og bed sig så hårdt i læben, at hun fik blodsmag i munden for at sluge tårerne. Kaptajn Holm nærmede sig stille og tog om hendes rystende skuldre. Det er okay nu. Det er virkelig okay nu. Vi er her, Astrid. Samtidig på hotellet havde oberst Christensen og Maja Sørensen identificeret identiteten på den mand i jakkesættet, der handlede med sergent Jensen. Han er en mægler med speciale i militært udstyr ved navn Mads Hansen. Han er ikke bare en simpel mægler. Han arbejdede tidligere i en koncern under Forsvarsministeriet, men blev afskediget for at være involveret i negativ aktivitet. Derefter brugte han sine forbindelser i militæret og forsvarsindustrien til at orkestrere mange korruptionssager. Mads Hansen er sandsynligvis den reelle direktør for Dansk Luftfartsteknik. Jens Jensen er udførende i enheden, mens Hansen fungerer som mellemmand, distribuerer smuglede komponenter og hvidvasker penge. Maja Sørensens analyse er meget præcis. Problemet er den person bag Mads Hansen, der har magt nok til at dække over en stor forbrydelse og undgå selv FE's overvågningsnet. Overvåg Mads Hansens seneste opkaldsliste og konti. Gå ikke glip af selv den mindste detalje, sagde Lars. Efter ordre fra oberst Christensen begyndte bølgen at handle igen. Et par timer senere blev der opdaget et vigtigt spor. Det sted Hansen ofte besøgte for at mødes med en vigtig person, er en eksklusiv restaurant i København, og den person, han møder, er et nuværende folketingsmedlem Søren Lund, medlem af Folketingets forsvarsudvalg. Det sidste stykke af puslespillet ser ud til at være fundet. Et enormt netværk, der forbinder militæret, private mæglere og endda politik. Sagen er større og farligere, end de forestillede sig. Nu står de ikke kun over for en kriminel organisation, men et kæmpe monster, der tærer på nationens fundament. Efter mødet med kaptajn Holm har Astrid genvundet sin psykologiske stabilitet og er blevet den vigtigste informationskilde for alfaholdet. Hun er ikke længere alene. Kaptajn Holm tager hver dag på sig at rådgive for at møde Astrid, og de to har udvekslet information på en smart måde for at undgå Jens Jensens overvågning. Astrid har genfortalt alt, hvad hun har oplevet, hvordan Jens Jensen har brugt arbejdets undskyldning til at tvinge hende til at mødes privat, de vulgære vittigheder og fysiske berøringer under festlighederne, og især det skræmmende øjeblik, hvor han truede og opførte sig upassende et afsondret sted i flyhangaren. Da jeg nægtede, forfalskede han min vedligeholdelsesdagbog. Han digtede en historie om, at jeg havde begået en mindre fejl, fik mig til at skrive en redegørelse og fjernede mig fra vigtige vedligeholdelsesopgaver. Så sagde han, her er jeg den bedste. Hvis du går imod mig, er din karriere forbi, sagde Astrid. Astrids vidneudsagen er det afgørende bevis til at bevise Jens Jensens forbrydelse, men for fuldstændigt at fjerne hans korruptionsnetværk har de brug for flere medsammensvorne indefra. Alfaholdets næste mål er det svageste og tætteste led til Jens Jensen. Ifølge oplysninger fra Astrid er denne person korporal Niels Thomsen, kontoransvarlig for bataljonen. Han er håndlanger til at udføre alle Jensens ordrer, men hans generthed og frygt lever altid i angst. Han ved om Jensens forbrydelser, men er modvilligt gået med til det af frygt for gengældelse. Holdet beslutter at flytte korporal Thomsen ud af enheden. Efter at have fulgt hans tidsplan, opdagede de, at han ofte går ud i weekenden og bruger det meste af sin tid på en spillehal i Aalborgs centrum. Det er det ideelle sted at overtale og presse ham, uden at blive bemærket af udenforstående. Lørdag eftermiddag sad oberst Christensen stille ned på stolen ved siden af korporal Thomsen, der var fordybet i at spille spil. Han loggede ind på det samme spil, som Thomsen spillede, så brugte han viskefunktionen i spillet til at starte en samtale. Visk fra fyrtårnet. Hej Thomsen,
stiger aktierne i Dansk Luftfartsteknik. Korporal Thomsens hånd stoppede på tastaturet. Hans ansigt blev hvidt. Jens Jensen har givet Thomsen en del af de beskidte penge og bedt ham om at bede sin familie om at registrere sig til at købe skuffeaktier i Dansk Luftfartsteknik. Det er en hemmelighed, han aldrig har fortalt nogen. Visk til fyrtårnet. Hvem er de? Visk fra fyrtår. Visk fra fyrtårnet. Hvor er de turbineblade til F-35'eren? Du rapporterede, at de var blevet kasseret. Er de i Kina eller Mellemøsten? Korporal Thomsen ansigt var blækt, rejste sig brat fra stolen. Da han skyndte sig ud af spillehallen, ventede Major Sørensen ved døren og spærrede vejen. Korporal Niels Thomsen, vi skal have en snak. Efter at være blevet bragt til en stille café i nærheden, var korporal Thomsen næsten i panik. Har jeg gjort noget forkert? Ikke endnu. Men det kommer du snart til. Oberst Christensen svarede koldt. Sergent Jens Jensen har snart udtjent sin værnepligt. Vil du fortsætte med at være på det skib og synke sammen med ham som medskyldig eller springe af nu og starte forfra? Det er dit valg. Oberst Christensen lagde billedet af korporal Thomsens forældre på bordet. De er almindelige, hæderlige landmænd, der bor på landet. Hvis du kommer i aviserne med den alvorlige anklage om at smugle militært udstyr, hvordan vil dine forældre så have det? Hele livet har de slidt og slæbt. Skal de så sælge hus og hjem for at bekymre sig om deres søn og besøge ham i fængslet? Er det den fremtid, du ønsker? Korporal Thomsen bøjede endelig hovedet og begyndte at snøfte. Hans svage forsvar brød let sammen. Hvad skal jeg gøre nu? Sergent Jensen vil ikke lade mig være i fred. Din og din families sikkerhed vil være statens ansvar. Det lover vi. Major Sørensens stemme indeholdt en urokkelig tro. Korporal Thomsen fortalte alt, hvad han vidste. Placeringen af Jensens sorte bog, ruten og tidspunktet for import af falske dele og den specifikke metode til at smugle ægte dele ud. Og vigtigst af alt, han indrømmede, at Jensen havde i ledtog med sikkerhedschefen for enheden for at dække over forbrydelserne og true de soldater, der potentielt kunne afsløre det internt. Sikkerhedschefen havde modtaget bestikkelse med jævne mellemrum for at ignorere Jensens forseelser. Oplysningerne blev straks delt med alfaholdet. Nu er slaget fuldstændig tippet til deres fordel. De har fået den mest sikre informationskilde og levende beviser inde fra fjenden. Efter at have vundet korporal Niels Thomsen, gik alfaholdets operation ind i den sidste fase. De følger ikke længere Jens Jensen. I stedet begynder de at sætte en sofistikeret fælde for at lokke ham ind på sin egen undergang. Fokus for operationen er at indsamle uigendrivelige beviser for at fange Jens Jensen og den styrke, der står bag ham på samme tid. For at gøre det skal de angribe gerningsstedet, når de gennemfører en sidste stor transaktion. Ifølge oplysninger fra korporal Thomsen er der planlagt at udnytte en natflyvetræning i næste uge til at smugle et komplet sæt kernenavigationsudstyr fra F-35'eren til Mads Hansen. Alfaholdet har brugt korporal Thomsen til at sprede falske oplysninger. De spreder rygter om, at Forsvarets Auditørkorps har modtaget oplysninger om korruption i Fighter Wings Skrydstrup og snart vil gennemføre en storstilet inspektion. Samtidig har bølgen infiltreret det interne kommunikationssystem, Jensen bruger, og indsat falske oplysninger, der får ham til at tro, at inspektionsteamets aktiviteter overvåges i realtid. Som en rotte i en fælde begynder Jens Jensen at vise tegn på ekstrem angst. Han er besat af frygten for, at hans imperium vil kollapse. Hans paranoia er rettet mod udgangspunktet for det hele. Astrid, løjtnant Astrid, dit ansigt ser godt ud for tiden. Var. En aften talte Jensen til Astrid med en slangeagtig, kold stemme, da de mødtes i den tekniske workshop. Jeg ved ikke, hvem din far er, der støtter dig. Men at stå på den forkerte side kan koste dig livet. Har du tænkt dig at stikke mig i ryggen? Men tror du, at jeg er let at besejre? I hans øjne var der endda morlyst. Astrid var bange, men nu har hun et enormt, usynligt skjold bag sig. Hun bakkede ikke og så direkte på Jensen og sagde, jeg handler bare i overensstemmelse med min samvittighed. Sergeant, er det ikke dem, der er bange? Astrids faste attitude gjorde det tværtimod Jensens mistanke til sikkerhed. Han tror, at Astrid har de afgørende beviser til at nedgøre ham og samarbejder med nogen udefra. Hans vanvid nærmer sig den sidste side i det manuskript, Alfa-hullet har designet. 2 dage før transaktionen gav Jens Jensen en skræmmende ordre til korporal Niels Thomsen. Thomsen, under natflyvetræningen skal du lokke den dulle Astrid til det gamle ammunitionsdepot uden for pladsen, arrangere en ulykke, binde hænder og fødder og smide hende derud.
Patruljen tegner sig af resten sammen med en lille eksplosion, så hun vil blive en uheldig kvindelig soldat, der er omkommet under tjenesten. Korporal Thomsen følte, at blodet i hans krop blev iskoldt, men han lod, som om han roligt adlød ordren, og dette indhold blev straks rapporteret til oberst Christensen. Fælden strammes til. Jens Jensen planlægger nu at eliminere Astrid for at lukke munden. Gennemføre den sidste transaktion med succes. Derefter skyde skylden på sin underordnede og søge at forlade militæret. Han tror, at han begår en perfekt forbrydelse. Men alle hans handlinger foregår i alfaholdets edderkoppespindslignende overvågningsnet. Oberst Christensens hjerte er dog i brand. At skulle bruge sin egen datter som AGN for at operationen kan lykkes, gør ham rasende. Er der virkelig ingen anden måde, spurgte han major Sørensen. Dette er den eneste og sikre måde at fange Jens Jensen og personen bag ham på. Vi skal tilføje anklagen om mord for at forhindre den underliggende person i at kunne trække sig ud af det. Selvfølgelig vil vi forberede os uden selv den mindste fejl. Løjtnant Astrids sikkerhed er eksistensgrundlaget for vores team. Major Sørensens svar er afgørende. Endelig kom dagen for den skæbnesvangre natflyvetræning. Brølet lød. F-35'erne fløj ind i mørket, og hele enheden var nedsænket i en anspændt atmosfære som et ægte slagmark. Ifølge Jens Jensens plan blev Astrid lokket af korporal Thomsen til et afsondret, gammelt ammunitionsdepot. Det er en blind vinkel på overvågningskameraet og et område, der er under streng kontrol under træningen. Astrid lod udefra, som om hun var bange og ikke vidste, hvad hun skulle gøre, men inden i hendes uniform er der en mikrosender og en optager, som kaptajn Holm hemmeligt har installeret, og i mørket omkring ammunitionsdepotet har de mest elite specialstyrker fra alfaholdet ligget i baghold som lydløse spøgelser. Et øjeblik senere dukkede Jens Jensen op fra mørket. I hans hånd var en tidsindstillet detonator. Hans ansigt forvrænget af grådighed og vanvid. Det er din egen skyld, Dulle. Alle kvinder, der giver udtryk for at være smarte, er sådan her. Hvis du lydigt havde gjort, som jeg sagde, ville du have haft et behageligt militærliv, han hviskede, mens han nærmede sig Astrid. Har du nogen sidste ord? Jeg vil lytte til din vilje. Det var det øjeblik, hvor Jens Jensen greb fat i Astrids krave og skubbede hende hårdt. Lige før han skulle så give det sidste stød, var der en stilhed, som om alt omkring ham var stoppet. Astrid lukkede øjnene tæt. Nu skal alt gå efter planen. Hendes liv, hendes fars hævn og hæren, rasere, som er blevet tilsmusset, er afhængige af dette øjeblik. Den sidste fælde er rettet direkte mod rovdyrets hals og strammes til på en skræmmende måde. Lige i det øjeblik, hvor sergeant Jens Jensen skulle give det sidste stød til Astrid, brød mørket omkring ammunitionsdepotet ud med snissevis af røde prikker. Laserstråler fra alfaholdets specialstyrkers sigtekikkerter var rettet mod hans krop på samme tid. Dernæst lød en skarp stemme fra højtaleren. Stå stille. Jens Jensen, må ikke bevæge dig. Hænderne op. Det er major Sørensens stemme, Jens Jensen, med et ansigt, der er forvrænget af overraskelse og forvirring, ser sig omkring fra mørket fra alle sider. Specialstyrker i sort kampudstyr som spøgelser sigter med deres våben på ham og strammer ringene omkring ham. Det er i det øjeblik, at hans perfekte imperium kollapser. Han forsøgte instinktivt at flygte. Han skubber hårdt til Astrid og styrter ind i et mørkt hjørne af ammunitionsdepotet. Men hans kamp er forgæves. Et stød høres, en ikke-dødelig gummikugle rammer hans lår. Da Jens Jensen skriger og falder om, stormer alfa-specialstyrkerne straks frem. Hans modstand undertrykkes på få sekunder. Hænder og fødder låses med kolde håndjern. Efter at alt er løst, træder en mand frem fra mørket. Det er oberst Lars Christensen. I hans øjne er vreden ophobet i mange måneder. Dårlig samvittighed over for sin datter og lettelsen over, at alt endelig er overstået, alle flettet sammen. Han kigger foragteligt på Jens Jensen, der hyler som et dyr på jorden, og går derefter direkte hen til Astrid og tager om sin datters skulder med rystende hænder. Det er overstået nu. Alt er i orden. Min skat. Astrid, på dette tidspunkt udånder det åndedrag. Hun har holdt tilbage så længe, falder sammen i sin fars arme og snøfter. Frygten fra mere end et år brister ud på samme tid. Oberst Christensen siger ikke noget, bliver kun lydløst det sikreste skjold i verden og klapper sin datters lille ryg. Samtidig stormede et andet hold, ledet af major Sørensen, ind på Jens Jensens kontor og bopæl. De fandt den dobbelte bog, han gemte på et hemmeligt sted, som korporal Thomsen havde udpeget.
Bogen indeholder detaljerede oplysninger om transaktioner med falske dele, dokumenter om smugling af originale dele og en liste over og pengebeløb til interne medsammensvorne, herunder sikkerhedschefen, der havde modtaget bestikkelse med jævne mellemrum fra ham. Derudover har de på hans personlige computer også fundet mange lyd- og billedfiler med beviser for hans chikane og trusler mod unge kvindelige soldater. Han har udført den afskyelige handling at optage ofrenes smerte for at prale af sin perverse magt. Så snart Jens Jensen blev arresteret, flyttede Alfa-holdet straks til det næste mål. Det sted, hvor transaktionen skulle foregå, identificeret via oplysninger fra korporal Thomsen og overvågning af bølgen, er et forladt lager i nærheden af Aalborg Lufthavn, der venter Mads Hansen på at modtage det navigationsudstyr, som Jens Jensen har smuglet ud. Alfa-holdet har perfekt omringet lageret og går ind. Inde i lageret venter Hansen sammen med sine 2 håndlangere nervøst på Jensen, mens de ryger. Da de indser, at noget er galt, er alt overstået. Chokgranater eksploderer fra alle steder, og Alfa-specialstyrkerne stormer ind som en storm. Enhver modstand er meningsløs. Operationen har været en stor succes. Jens Jensen og hans direkte håndlangere, den interne medsammensvorne, sikkerhedschefen og den mellemliggende leder, Mads Hansen, sammen med hans organisation, er alle blevet udryddet på få timer. Oberst Christensen har fulgt til det sidste billede af Jens Jensen, der bliver arresteret og ført væk. Jensen genkender oberst Christensen og råber med røde øjne: "Det er din datters far. Dette vil ikke ende her. Bare vent og se." "Ja, det er ikke slut endnu." Oberst Christensen svarede med en iskold stemme: "Dette er kun begyndelsen. At bringe dig og den ægte bagmand bag dig for retten, det er kun begyndelsen." Stilheden vender tilbage til ammunitionsdepotet efter, at alt er overstået. F-45'erne, der fløj på nattehimlen, har fuldført deres opgave og vender en efter en tilbage til basen. Den lange dommedagsnat er overstået, og en ny daggry nærmer sig. Efter at Jens Jensen og hans medsammensvorne er arresteret, overdrages sagen officielt til Forsvarets Auditørkorps. Oberst Christensen og Alfa-holdet har tilsyneladende trukket sig ud af sagen, men deres sande kamp er kun lige begyndt. Jens Jensen og Mads Hansen er kun håndlangere og mellemmænd. De skal nedkæmpe den, der har planlagt og dækket over det hele. Den, der har tjent enorme summer penge på denne sag. Folketingsmedlem Søren Lund. Den officielle undersøgelse støder som forventet på en enorm mur. Mads Hansen, en veteranforbryder, har tiet stille og hyret et tophold af advokater til at presse efterforskningsorganerne. Jens Jensen forsøger at trække sig ud af sagen ved at tage al skylden på sig. Folketingsmedlem Søren Lunds navn er slet ikke blevet nævnt fra nogens mund. Søren Lund går endda ud i medierne og kritiserer frækt militæret og siger, at de skal rette op på disciplinen. Oberst Christensen vender tilbage til sin rolle som fyrtårnet. Han ved godt, at en stor politiker ikke kan besejres gennem en officiel undersøgelse. Han og Alfa-holdet fortsætter med at undersøge selvstændigt i al hemmelighed. Deres mål er kun ét: at afsløre Søren Lunds hemmelige hvidvaskningsrute. Søren Lund modtager bestemt ikke penge direkte på sin konti. De kontanter, som Hansen afleverede på restauranten, er kun småpenge. Størstedelen er helt sikkert i udlandet. Ifølge Major Sørensens analyse har holdet undersøgt historikken for pengeoverførsler til udlandet foretaget af skuffeselskabet Dansk Luftfartsteknik, der drives af Hansen. Skuffeselskabet i Luxembourg er registreret i Jens Jensens kones navn. Det endelige sted, hvor pengestrømmen fra det selskab ender, er et investeringsselskab på Caymanøerne, et berømt skattely. På papiret er det en blindgyde, der ikke kan spores. Det er ikke helt umuligt, siger netværkseksperten Bølgen. Firewallen på serveren i dette investeringsselskab har et meget lille hul. Hvis jeg kan flyve dertil og få fysisk adgang til serverrummet 5 minutter, 3 minutter er nok, og det er den farlige operation, der ignorerer international lov, men det er den eneste måde. Oberst Christensen har overtalt sine overordnede og modtaget godkendelse til operationen. Bølgen og kaptajn Holm er fløjet til Caymanøerne, forklædt som investeringseksperter og sekretærer. Deres opgave er at foregive at give investeringsrådgivning for at snige sig ind i virksomhedens bygning og skabe en mulighed for, at Bølgen kan få adgang til serverrummet. Et par dage senere begynder Bølgen og Holm operationen lokalt. Alt synes at gå glat, men i det afgørende øjeblik, hvor Bølgen sniger sig ind i serverrummet og forsøger at hente data, lyder alarmen.
Modparten har også hyret sikkerhedseksperter, der ikke er ubetydelige. De to befinder sig i en farlig situation, hvor de kan blive arresteret af det lokale politi, men alt ligger inden for rammerne af Alfa-holdets beregninger. Så snart alarmen lyder, har et andet hold, ledet af Major Sørensen, der venter udenfor, handlet. De er gået ind i bygningen et skridt foran det lokale politi og har udnyttet forvirringen til at bringe Bølgen og Holm sikkert ud. I denne proces har Bølgen på kun 1 minut og 30 sekunder med succes kopieret de centrale kontooplysninger til sin sikkerhedsenhed. The data, de har indhentet, er afgørende. På listen over hemmelige aktionærer i investeringsselskabet står Søren Lunds søns navn. Søren Lund har modtaget snesevis af millioner af kroner gennem en skuffekonto under dække af studieudgifter til sin søn. Beviserne er der, men problemet er, hvordan de skal offentliggøres. Søren Lund har stor indflydelse på medierne og nogle af myndighederne. Hvis beviserne offentliggøres forhastet, kan det have den modsatte effekt og blive betragtet som en intern magtkamp. Oberst Christensen er faldet i tanker. På det tidspunkt fanger en nyhedsudsendelse på tv hans opmærksomhed. Folketingsmedlem Søren Lund, en stærk kandidat til posten som næstformand for Folketingets forsvarsudvalg, forpligter sig til at opbygge et rent og stærkt nationalt forsvar. Et koldt smil breder sig på Oberst Christensens læber. Han beslutter sig for at rive rovdyrets maske af på den mest dramatiske måde, på den mest storslåede scene. En uge senere, i Christiansborg, afholdes en tillidsafstemning om de poster, der er valgt eller godkendt af Folketinget. Folketingsmedlem Søren Lund, som en vigtig person, dukker op mere selvsikker end nogensinde før. Han modtager utallige blitz fra kameraer og spørgsmål fra journalister og erklærer højtideligt, at han vil vise sig selv til at opbygge et stærkt og rent nationalt forsvar. Mødet forløber glat. Og mens medlemmerne diskuterer, åbnes bagdøren til salen lydløst. En kvindelig militærofficer i sin uniform træder ind. Det er Astrid Christensen. Efter hende følger Oberst Christensen, Major Sørensen og efterforskere fra Forsvarets Auditørkorps. Hvad laver I her? Dette er en højtidelig folketingssal. På trods af de tilstedeværendes forbløffelse tøver Astrid ikke og går direkte hen til talerstolen, der er forbeholdt folketingsmedlemmer. Hendes faste og urokkelige ydre får den støjende sal til pludselig at blive tavs. Ærede medlemmer, jeg står her i dag for at vidne om det hykleri i de ord om et rent nationalt forsvar fra HR folketingsmedlem Søren Lund. Astrids klare og stærke stemme genlyder i hele salen. Søren Lunds ansigt bliver koldt. Hvad siger den kvindelige soldat? Hvordan våger hun at bagtale et medlem af Folketinget? Hvor er vagterne? Vis hende udenfor, råber Søren Lund. Men Astrid rokker sig ikke. Hun begynder at fortælle om hver eneste detalje om den korruption omkring Dele og den chikane, hun har oplevet, og også sandheden om, at folketingsmedlem Søren Lund står bag det hele. Hendes vidneudsagn er ubesværet, og i det er der ikke ofres tårer, men en soldats stærke vilje til at afsløre sandheden. Er det bagvaskelse? Hun bagvasker mig på grund af personlige fjendskaber. Lige da Søren Lund skriger, begynder en video at blive afspillet på den store skærm i salen. Data fra investeringsselskabet på Caymanøerne. Detaljer om en hemmelig konto registreret i Søren Lunds søns navn, og også en lydoptagelse af en hemmelig samtale mellem Mads Hansen og Søren Lund. Alle de beviser, som Alfa-holdet har indsamlet, er blevet offentliggjort foran hele Folketinget og medierne. Da videoen slutter, er salen tavs som graven. Alle øjne er rettet mod Søren Lund, der står lammet. Hans ansigt er ikke længere ansigtet på en respektabel politiker. Det er det sande, nøgne ansigt på en kriminel, der er fuld af grådighed og løgne. Alt dette er en politisk sammensværgelse. Jeg er uskyldig. Hans sidste råb forsvinder ud i ingenting. På Oberst Christensens signal træder efterforskere frem og beder ham om at samarbejde i undersøgelsen. Den magtfulde, der engang hovmodigt ikke vidste, hvor højt himlen og jorden var, er kollapset lige foran øjnene på den unge kvindelige officer, der har anmeldt hans forbrydelser på det mest højtidelige sted i landet. Den aften er hele landet chokeret. Nyheden om et medlem af Folketinget, der suspenderes til efterforskning på grund af involvering i militær korruption. En hidtil uset begivenhed fylder alle nyhedsudsendelser. Offentligheden er nedsunket i chok og forargelse. Astrid og Oberst Christensen, der er i centrum af sagen, har stille og roligt forladt salen og efterladt scenens lys bag sig,
Oberst Christensen tager stille om sin datters skuldre. Astrid er ikke længere et offer, der skælver af frygt. Hun er en ægte soldat, der har kæmpet og vundet over en enorm ond kraft. Et par måneder går. Søren Lund og hans medsammensvorne er stillet for retten og modtaget en streng dom. Militæret og de relaterede agenturer står over for en stor gennemgang og korrektion. Mange højtstående officerer er blevet disciplineret. Mange karrierefolk er blevet fjernet. Efter at alle uværerne har passeret, er oberst Christensen vendt tilbage til sin stilling i FE. Han afviser enhver hyldest som en helt og enhver belønning. Han ønsker stadig at fortsætte med at være et fyrtårn. Men nu er hans kontor ikke længere et farveløst rum. På hans skrivebord er der et billede af Astrid, der smiler strålende ved siden af F-35'eren. Han begynder sit arbejde igen i stilhed på et sted, hvor ingen kan se det. Den største ændring er sket for Astrid. Efter sagen er hun blevet i militæret. Hendes modige handling er blevet et eksempel for mange kammerater og har givet dem mod til at bekæmpe negativitet. Hæren har gjort alt, hvad den kan for at beskytte hende, og hun har udnyttet sit fulde potentiale til at blive en topflyteknikofficer og bidraget til at beskytte dansk luftrum. Et år efter sagen, på en sommerdag under Aalborgs strålende blå himmel, er der afholdt et flyshow. Oberst Christensen står i et hjørne af tribunen og følger stolt F-35'eren, som hans datter har deltaget i vedligeholdelsen af, der svæver på himlen med dygtige demonstrationer. Efter showet sidder far og datter over for hinanden på en lille café ved havet. På Astrids ansigt er der ikke længere fortidens mørke. Det stråler af selvtillid og stolthed. Fortryder du noget? Spørger oberst Christensen. Slet ikke. Jeg er der, hvor jeg hører hjemme. Og nu er det jo ikke længere bange, fordi jeg har modet til at sige, at det, der er forkert, det er forkert. Og jeg har tilliden til, at du altid er bag mig. Da han hører Astrids svar, smiler oberst Christensen bare uden at sige noget. Da de træder ud af caféen, suser et kampfly op i den blå himmel. Far og datter har stået og set på det billede i lang tid. Den himmel, der engang var tilsmudset af beskidte ønsker og løgne, har nu fundet sin oprindelige blå farve tilbage. Oberst Christensen ved, at i denne verden vil mørket aldrig forsvinde helt. Rovdyrene vil dukke op igen et andet sted i en anden form, men han er ikke bange, for så længe der er et fyrtårn, der lyser mørket op, og der er mod til at møde mørket, til at tro på det lys, vil dette lands blå himmel aldrig miste sit lys. Han trykker sin datters hånd endnu en gang og stiger derefter ind i bilen for at vende tilbage til sin stilling. Hans kamp og deres håb vil fortsætte for evigt.